Hvad skal der så ske nu? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved bare, at du og jeg har noget specielt sammen. Vi skulle mødes her. Skulle vi ikke ud i verden? Skulle vi ikke ud og erobre landet, eller bare et eller andet? Jo, lige præcis. Giv mig din hånd. Ja. Så, hvad tænker jeg om det? Hold op. Det er kreativt. Og meget våget. Ligesom jeg jo bad om. Eller, vi bad om. Men med våget, der tror jeg nok mere, vi har tænkt noget i retning af sådan lidt sjove, eller sådan friske bevægelser. Eller måske en smart kasket. En smart kasket? Ja, altså ikke for smart, men altså noget, der lige giver sådan lidt pow. Når fortælleren så siger, køb Franks frikadeller i dag. Ja, og der skal vi så også lige nævne til, at de er hjemmelavet. Det er våget. Tror I kunne lave noget i den stil? Hun er den eneste, der rigtig har elsket mig. Det passer ikke. Det var mig. Det var mig, der ville have et barn. Ikke din mor. Jeg var nødt til at overbevise hende om, at vi skulle prøve. Det var altid mig. Jeg har altid elsket dig. Jeg har elsket dig lige siden jeg så dig første gang. Hey!